se den helt allerede. Jeg skal lige i gang med at lave lidt videoer her. Jeg skal se dem begge to her. Det er de. Det er der Sparkbox. Fedt ud. Det gør det godt. Ja, der kommer egentlig lidt nye, men så er det snart lige på en fryseren arm til ja. Er det det? Jeg kan få lidt varm ud i fryseren, det smager rigtig godt. Men tænk på vores 7 minutter her, de suger uanset hvad det er. De ved godt, det er godt komme, og de den store hånd her. Ja, hæk på dem. De har over en halv time tilbage nu.